Du er Emil? Ja. Hvordan har du været her hos os? Jeg er ikke helt sikker. Det er 5-7 år. Hvor ser du dig selv om? Jamen, så lad os sige 5-7 år. Arbejde her måske. Hvad? Måske. Altså, du har en kæreste? Ja. Hun er flot. Hvad? Er hun flot, din kæreste? Ja, hun er meget flot. Ja, altså, du er ikke særlig flot selv. Eller er du? Synes du selv, at du er en flot dreng? Er du vågen? Hvad er der, Emil? 1, 2. Jeg vil også have dig. 3. Jeg vil spise dig. 4. Hvad er det problem, der er? 5. Du er virkelig menneske. Johan, jeg er et menneske. Hvad fanden skal du altid være så fucking besværlig, mand? Kan du bare være normal, ligesom alle andre? Så hør godt efter.